Hej, mit navn det er Ole Bak Andersen, og jeg vil lige lede dig igennem her, hvordan du kan finde nogle nye spændende medarbejdere via nokiatalents.dk. Jeg skal over i browseren, finde Nokia Talents. Den er her. Og som I kan se her, så står der Nokia Bridge Program Copenhagen. Og hvis I bladrer lidt ned her i bunden, så kan I læse baggrunden for det her sted. Og det er jo altså Nokia, som strategiske grunde har valgt at nedlægge deres danske udviklingsafdeling. Og det betyder, at der nu sidder en 300 knaldhamrende dygtige medarbejdere tilbage på Nokia her i Danmark, som skal ud og finde nyt arbejde. Og det er altså folk af international høj klasse, og der er altså lige nogle eventuelt for dig at finde her. Jeg vil kort vise her, hvordan man søger og finder profiler, og det kunne jeg gøre, fordi blandt andet have et eksempel her til morgen, hvor der er en i mit netværk, der ledte efter delivery managers. Så hvis det er tilfældet, så vil jeg bare skrive her i søgefeltet delivery manager, tryk på retur og søgning, og så kommer der 27 mennesker frem. Og hvis jeg nu ikke selv har noget med det her at gøre, så kunne jeg jo i princippet bare trykke her. Jeg skal først lige vælge nogen, selvfølgelig vælge alle sammen. Download selected. Og så kan I se hernede i hjørnet får jeg en pdf-fil, som jeg lige kan åbne her, med samtlige af de medarbejdere hos Nokia og deres CV'er, som har delivery og manager stående på deres profil. Og dem kunne jeg så lige sende videre til en, jeg kender, der har brug for det her. Alternativt så kunne jeg jo begynde at gå lidt mere på jagt og sige, hvis det nu var mig, der sad med det, så ville jeg nok begynde at research lidt. Jeg begynder at kigge på de her profiler, bladre igennem her og se, om det kunne være interessant, det der står beskrevet. Hvis det er, jeg lige finder en enkelt, så kan det være, at jeg tænker, at jeg kunne gå og kigge på dem på LinkedIn og se, om jeg i øvrigt er forbundet med dem på en eller anden måde. Jeg kan se her, Jeppe kender Peter. Det var måske en mulighed for lige at tage et baggrundstjek. Alternativt, så kan jeg jo bare søge videre her. Jeg kan også downloade den enkelte persons CV her, hvis det er bare en enkelt, jeg er interesseret i. Og jeg kan også vælge at kontakte vedkommende, simpelthen ved at sende en mail. Værsgo, direkte til Peter her. Og alle de Nokia-medarbejdere, som er herinde, de har frivilligt været inde og synkronisere deres profiler. Og en af de ting, vi synkroniserer med også, det er telefonnummer og adresse, så der er selvfølgelig mulighed for at kontakte dem på den måde også. Sådan kunne jeg sådan set søge videre og gå ind og klikke folk af, og så kunne det være, at jeg siger, nej, det er faktisk ikke alle sammen, jeg har brug for. Jeg vil faktisk godt have nogen, som har lidt mere fokus på, hvad ved jeg, software. Fordi der er selvfølgelig også en del hardware, folk herinde, der begynder at lede igennem. Og nu er jeg altså nede på 14, og så kunne jeg begynde at gå dem igennem. Nu er det måske en overkommelig liste. Og hvis jeg bare kigger på titlerne her, så kan jeg se, at der er noget Release Manager, der er noget Software Developer, det er måske ikke så interessant, men i hvert fald den er Release Manager, Product Manager, Partner Management, skal jeg lige kigge, hvad han er for en fyr, han er her. Og sådan kunne jeg ellers bladre ned igennem og se, der er også noget Release Management her. Som recruiter vil jeg selvfølgelig gå noget mere struktureret til værks, men på den måde kunne jeg gå ned her igennem og klikke de profiler af, jeg synes der kunne være interessant at tage med i den her sammenhæng, og så bare lige downloade de her folk, som jeg synes kunne være interessant. Det er den ene måde at gøre det på. Den anden måde at gøre det på er selvfølgelig bare at sende en besked til nogen man kender. Det kan man enten gøre her ved hjælp af Facebook-funktionen her, enten bare skrive en navn på en man kender, eller skrive en e-mailadresse, give en kort besked og trykke send, og så ryger de direkte tilbage ind på sitet her. Og det er selvfølgelig det tilsvarende, når man går ind på den enkelte profil herinde. Jamen herinde kan man også trykke like, recommend, eller man kan trykke deling, og man kan selvfølgelig også dele, som man kunne på hovedsiden via LinkedIn. Der er et antal muligheder her. Man kan enten slå det op som statusopdatering, slå det op i en gruppe med medlem af, eller sende det til nogle personer, som man mener, den her person kunne have interesse for. Og så ryger de altså med linket direkte tilbage til Michaels CV her. Så det er den ene måde at søge på, det er simpelthen bare at bruge søgeordene heroppe. Vi er tilbage til den søgning her. En anden måde, det er at begrænse til nogle bestemte kategorier. Og det vil sige, hvis jeg vil have nogle af de her 14 her, som arbejder med, som er gode til, hvad ved jeg, people management også,
så filtrerer den lige dem fra, som ikke har people management stående på deres kategori, og nu er jeg altså nede på 6 medarbejdere. Og det kunne være, at det var lige præcis for dem, jeg havde brug for. Tag dem alle sammen, download deres CV osv. Og sende det videre. Hvis det nu er sådan, at jeg får for få søgninger, så den normale søgemekanisme, vi bruger her, det er simpelthen, at det er det, vi kalder en strict search, det vil sige, at alle ordene skal findes på profilen, og i øvrigt så er vi afgrænset til de kategorier, vi har valgt herude, udvider den lige igen. Men hvis man nu søger efter nogen, hvor man får for få resultater, hvad vil jeg? HTML5, hvad får vi der? 1. Det kunne godt være, at vi skulle skrive HTML bare, så måske 5 på den måde der. Bare lige gøre det her. På den måde, så kunne det godt være, at det var noget, der stod på profilerne på. Det kunne vi jo gå ind og tjekke, så fik vi i hvert fald en del flere. Og så kunne det også være nogen, der skulle kunne noget PHP. Og så var der ikke nogen. Det vi så eventuelt kunne gøre i stedet for, det var i stedet for den strikte search her, altså der skal både stå HTML, der skal stå 5, der skal stå PHP, så kan vi tage en normal search, altså en, hvor der bare skal stå en af de her termer. Det er stadigvæk sådan, at dem, der dukker op øverst på listen heroppe, de er sorteret efter der, hvor der er mest relevans. Og det vil sige, så kan vi begynde at arbejde dem her igennem og kigge på, om der eventuelt skulle være nogle af dem her, hvor det er relevant. Og så kan man bare tage dem fra toppen af. Så det er altså en anden måde at søge på. Og det var sådan set det, jeg havde tænkt mig at vise i den her lille video her. Hvis du har spørgsmål eller er interesseret i den her type af ting, så er du velkommen til at henvende til mig omkring den her type af løsninger, som vi har leveret til Nokia her. Og ellers så synes jeg selvfølgelig bare, at du skal gå tilbage på Nokia Talents, prøve at finde de profiler frem, du kan, som har din interesse. Og hvis du har spørgsmål til dem, kan du også kontakte dem her via nokiatalents.dk. God fornøjelse med det. Håber du synes, at du kan finde nogle af dine kommende medarbejdere.